Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det simpelthen en rigtig god video. I dag er det simpelthen, fordi jeg skal ned, og i dag er det simpelthen min første video, hvor det her det er min første. Det er december. I dag er det den 14. december. Fredag den 14. december. Og det er 2000. December, den 14. december 2020 og ja, der skal vi bare møde William Boysen. Han skal blandt andet det her juleoptog, han holder i. Okay, så ja. Ja, tak. Fordi han holder nemlig meet-up. William Boysen holder en meet-up herude. Han holder en meet and greet herovre. Den er fan af ham, så vi skal bare lige hen til ham hurtigt. Til ham hurtigt. Fordi jeg skal have mine autografer merch, så han har lige udgivet til julemerch. Og 2020 tror jeg. Og 2021 tror jeg, den kan jeg tjekke på til 2021. Hej Vinge. Hej med dig. Hvad står for en? Ja, er du overrasket? Her er 2021, ved du? Nå, dejligt at møde dig. Ja, når med danser. Nej, jo er det heldig. Jeg var heldig. Og du laver også video, kan jeg se. Jeg skal nok gå ind og se dine videoer. Ej, men nice. Skal jeg subscribe? Jeg har 700 abonnenter. Har du 700 subscribers? Ej, hvor nice. Det var nice. Jeg har nemlig 300.000. Ej, ja, nice. Du er næsten tæt på 400.000. Ja, jeg er tæt på 400.000. Det ved jeg. Ja. Så jeg er juleoptog. Glædelig jul. Jamen, glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Ja, mange tak. God dag. Ja, god dag. Næste. Det er en god dag.